Velkommen til Autisme på hjernen. En podcast, hvor vi taler om autisme fra flere forskellige vinkler. Vi ser på autisme fagligt og psykologisk. Vi er indefra perspektivet og fra de nære relationers synspunkt. Vi glæder os rigtig meget til at gå på opdagelse i autismens verden sammen med dig. Podcasten er produceret af Molis, en privat psykologisk praksis med speciale i autisme og ADHD. Rigtig god fornøjelse. Hej Pernille. Hej Ea. Hej. Det er os to i dag, og det glæder jeg mig vildt meget til. Vi skal ind på et emne, der er meget efterspurgt. Vi har jo haft vores brevkasse, hvor man kunne stille spørgsmål eller stille forslag til emner, vi kunne tage op her i podcasten. Og der er altså rigtig mange, der har skrevet ind omkring det emne, vi skal have i dag. Vi skal nemlig tale om det at være sendiagnosticeret, noget omkring den skjulte profil, som ofte er det, vi ser ved sendiagnosticeret, og for eksempel møde med jobcentret, udbrændthed og lignende. Og det kender du jo rigtig godt, Pernille. Det må man sige, ja. Jeg er jo per definition sendiagnosticeret, fik først min diagnose som 32-årig, og ja, det er ved at være snart 5 år siden, hold op som tiden den går. Og så har jeg jo i den grad også kæmpet med udbrændthed. Det var jo en af de ting, der førte til en diagnose for mit vedkommende. Og så kan jeg jo bare huske, hvor hård en rejse det har været at skulle igennem jobcentret i sin tid. Og ja, så har jeg jo også netop den skjulte profil, som jo var en af de årsager til, at jeg blev diagnosticeret så sent. Så man må sige, det er noget, jeg har tæt ind på livet, ja. Ja, det må man sige. Desværre får jeg lyst til at sige, for som du siger, det har også været en rigtig hård rejse. Ja. Der er heldigvis også masser af håb i din fortælling, får jeg lyst til lige at tilføje, når vi ser på, hvor du er i dag, og hvordan du har det i dag, hvordan det er i forhold til din trivsel, og og hvad skal vi kalde det? Glæde ved livet, kan vi kalde det, din trivsel og glæde ved livet, eller hvilke parametre måler vi på, Pernille, sådan, når vi taler om? Det synes jeg giver rigtig god mening. Altså, jeg måler jo på trivselsparametre for i forhold til mig selv. Jeg måler på, hvad har jeg overskud til, hvor meget har jeg energi til, og generelt også mit energiniveau sådan helt basismæssigt, hvor når jeg er op om morgenen og har energi og lyst til og mod på livet, og alle de her små ting her, og på min udholdenhed. Altså, jeg kan jo mærke, efter jeg sådan for alvor er kommet i trivsel, der er mange ting, jeg rummer meget bedre, end jeg gjorde det, dengang jeg havde det svært. Jeg er ikke lige så sensitiv, selvfølgelig er jeg stadig sensitiv, men der er mange ting, som er nemmere for mig at være i et eller andet omfang. Ja. Så, og jeg får sådan lidt lyst til, om man kan lave et eller andet billede på det, fordi jeg tænker, der er sådan en glidende ting mellem mistrivsel og trivsel, en form for spektrum. Og hvor at der jo lige netop er mange parametre, der virker ind på det, og dermed også mange parametre, man kan måle på, som du så fint beskriver. Fordi at der er jo nogen, der taler om funktionsniveau, blandt andet, som vi samtidig også har snakket om, at der kan være noget problematisk ved. Hvad tænker du om, når vi taler om funktionsniveau? Jamen, jeg tænker, at der jo helt sikkert er noget om snakken. Altså, jeg mærker jo selv, at mit funktionsniveau, det stiger kvæg min trivsel. Og det der med, at jeg hele tiden mener, at funktionsniveauet kan være enormt varierende og fluktuerende, både autister imellem, men også hos det enkelte menneske fra dag til dag. Og det er jo fordi, vi er så, hvad kan man sige, mennesker, der tager alting så dybt ind, så skal der jo heller ikke særlig meget til, før at det, man nu kan overskue, kan rumme, kan udføre osv., at det bliver påvirket. Og det er jo det, jeg ligesom mærker i forhold til min egen trivsel. Der er ting, jeg bedre kan, end jeg kunne det tidligere. For eksempel så, da jeg havde det rigtig svært, så kunne sådan noget som at smøre en madpakke få mig til at græde, fordi jeg simpelthen ikke kunne overskue de mange steps, der er i at skulle smøre en madpakke. Men i dag, der gør jeg det jo bare. Altså, så på den måde, at det er en af mine indikatorer for trivsel. Generelt så noget som madlavning, praktiske opgaver. Jeg kan jo mærke, at mine eksekutive funktioner,
det her med at igangsætte, udføre opgaver, fuldføre dem osv., at det ikke lige så udfordrende for mig mere, som det var dengang. Jeg er selvfølgelig stadig udfordret, fordi jeg ser flere detaljer, end andre mennesker gør, men det er nemmere for mig, altså meget nemmere, end det var dengang, jeg havde det svært. Så det er også et sted, jeg sådan ret nemt kan lure, jamen jeg er belastet, hvordan er min trivsel lige nu? Det er på, hvad jeg egentlig kan overskue og udføre i min dagligdag. Ja, så der er faktisk en stærk sammenhæng mellem trivsel og funktionsniveau. Altså når trivselen stiger, så stiger funktionsniveauet også, og det modsatte. Kan man sige det sådan? Sådan oplever jeg det i hvert fald. På fysisk på min egen krop, og det er jo, og sådan er det jo på mange måder. Samtidig synes jeg jo også, der er en indflydelse i forhold til sensitiviteten, ikke? For eksempel sådan noget som at skulle være social. Jamen dengang jeg havde det svært og var belastet, der rummede jeg det jo stort set ikke, og jeg trak mig og kunne slet ikke være social overhovedet. Hvorimod nu, jamen der kan jeg jo fint tage til et arrangement og være med. Altså der var en weekend, hvor vi skulle til 2 konfirmationer samme weekend, lige rap, ikke? Og for sådan en helt autistisk familie, der er det sådan rimelig, der er mange ting, der skal laves, planlægges og koordineres, og alt det her, for at være sikker på, at det spiller. Men det gik så fint. Der var ingen af os, der blev overbelastet. Selvfølgelig, vi tog før hjem som de første til begge konfirmationer, men vi var der, og vi var afsted, og det var jo måske en 5-6 timer, vi var der begge dage, ikke? Og det gik så fint. Ja. Så, og det tror jeg ikke på kunne have ladet sig gøre, dengang jeg var belastet, eller det ved jeg, det kunne det ikke. Så på den måde, så kan jeg også lidt mere, og selvfølgelig har det også noget at gøre med, at jeg ikke maskerer på samme måde, som jeg gjorde tidligere, så det er ikke lige så hårdt for mig at være social, som det har været. Men der er bare noget også i forhold til indtryk, vores sansebearbejdning og så videre, som også bliver, hvad kan man sige, det bliver lidt nemmere at være til, fordi man ikke bliver lige så nemt påvirket, som om at ens tolerance, den øges en lille smule. Og det er jo ikke noget at gøre med, at man bliver mindre autistisk, hvis man kan sige det på den måde. Altså jeg ser det lidt sådan, at alle mennesker, når de er belastet, bliver mere sensitive. Ja. Og alle mennesker, når de har det godt, jamen, oplever en mindskning af sensitivitet. Så der er jo ikke noget mærkeligt i det, kan man sige, bare fordi man er autistisk, at det samme så sker for os. Nej. Og jeg tror, at altså det giver så god mening, og der hvor at jeg kan blive lidt bekymret eller lidt tilbageholdende, eller se noget problematisk i det i hvert fald, det er, når der er nogle andre, der skal ind og definere, hvad vi måler et funktionsniveau på, altså at man at der er nogle andre, der vurderer, om det man kan er godt nok, eller sådan, ikke? Så du vurderer det jo lige netop ud fra nogle af de ting, der har betydning i dit liv, i forhold til din hverdag og så videre, hvor du så kan se, når du er i trivsel, så er dit funktionsniveau højere til også at kunne klare de her ting, som der er i løbet af en hverdag. Og jeg ser det problematisk i, når man begynder at vurdere det på noget, som måske ikke er autistens eget ønske, eller som ikke er et reflekteret valg omkring, hvad man bruger sine ressourcer på, eller forventer, at andre bruger sine ressourcer på, eller at man gør det ud fra en norm om, hvad man skal kunne, eller skulle kunne gøre. Så det med, når vi begynder at vurdere funktionsniveau ud fra, hvor mange timer man er i skole, for eksempel, eller... Ja, nej. Der skal vi overhovedet ikke ud. Det bliver dybt problematisk, fordi det skal altid være ud fra det enkelte menneske, og der er jo ikke 2 autister, der er ens. Så det vil sige, det kan godt, nu sidder jeg her og siger, at vi kunne holde til at være afsted i så mange timer til konfirmation og 2 dage i streg, og det er jo kæmpe succeskriterie for mig, men der er jo tilhører der jo også en fortælling om, at jeg har været rigtig træt efterfølgende, og at jeg har været nødt til at skulle bruge noget tid på at restituere, så det er jo ikke sådan, at mine behov forsvinder, det vil jeg gerne understrege, det gør de overhovedet ikke. Der er bare noget i forhold til nogle ting, jeg lidt bedre kan rumme, end jeg kunne det tidligere. Ja, og det er jo lige netop der, hvor jeg tænker, at funktionsniveauet hænger jo stadigvæk lige netop sammen med, at man motiveret for det, giver det mening for en, altså har det en værdi, har man selv et ønske og et behov for det, og så videre, ikke? Fordi at det har stadigvæk en pris, eller en konsekvens, eller hvad vi kan kalde det, for eksempel, at være afsted til 2 konfirmationer på en weekend. Ja, det er meget spændende, og der var lige noget, jeg sad og tænkte, da du sagde det. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan komme i tanke om det. Jo, det var det her med, at dine behov jo ikke forsvinder, selvom at I er i stand
til det nu her, eller at trivslen er høj, og dermed også funktionsniveauet er højt. Hvor jeg får lyst til at sige, at det er den fejl, jeg altså ser, der ofte sker. Og nu skal vi nok vende tilbage til din historie til udbrændthed, men at i de perioder, hvor det går bedre, så ser jeg, at rigtig mange begynder at fjerne, jeg kalder det sådan stillaset. Altså tænker man, men så er der jo ikke behov for det her, eller ja, så kan vi altså godt undvære det her, eller tilføje det her krav, eller lignende. Og så ser vi bare igen, at trivslen daler, og funktionsniveauet daler. Så det her med at være så opmærksom på, at når vi ser en høj trivsel, eller vi ser et højt funktionsniveau, at så er det netop der, at vi også skal holde fast i stilladset, som jeg kalder det. Altså alle de der behov og støttefunktioner og så videre, som vi ved, at der er. Og det er jo det, der ofte bliver mistolket, men så er der måske ikke så meget behov for, den der halve times pause midt på dagen, eller der er ikke behov for at spise alene på sit værelse, eller der er ikke behov for at have noise cancelling headphones på hen i skolen, eller vi behøver ikke at forberede eller strukturere lige så meget, eller hvad det nu end kan være, så begynder man at fjerne det, og så har det konsekvensen, ikke? Så det med at huske på, vi kan godt sådan justere på det, som du siger, der er noget, man kan i nogle perioder, og noget, man så ikke kan i andre perioder. Men ikke bare fjerne, fordi man tænker, nu går det godt, så har vi ikke brug for det. Nej, lige præcis. Og jeg vil jo også sige, at der har også været ekstremt meget forberedelse i forbindelse med de der 2 konfirmationer, ikke? Altså virkelig, det var jo sådan, vi havde en hel kuffert med til den ene af arrangementerne. Til den anden af arrangementerne var vi ikke alle sammen afsted, fordi jeg vurderede, at det ville være uhensigtsmæssigt for at passe på den ene af vores børn. Og der har været virkelig mange ting, vi har skulle tage højde for. Der har været noget i forhold til, at vi skulle sikre os, at der var mulighed for, at man kunne trække sig til begge konfirmationer. Der har været noget i forhold til at have nogle tryghedselementer med. Der har været noget med at aftale på forhånd, hvor vi kører efter ikke særlig lang tid. Der har været noget med noget transport. Der har været mange ting, vi har skulle tage højde for, som andre mennesker jo ikke gør. Så der er jo, derfor så er det jo ikke bare lige at gøre sådan nogle ting, uanset om det kunne lade sig gøre, og det lykkedes, så det gik fint, det havde en pris, men vi klarede den. Men det er det, du siger, altså behovene forsvinder jo ikke, og det gjorde de jo heller ikke i den her henseende. De var der jo stadigvæk, og vi har jo stadigvæk skulle tage en hulens masse forholdsregler for, at det her det kunne gå op i en højere enhed. Og sådan er det jo hele tiden. Hver gang, at man skal et eller andet, så vil man skulle blive ved med at tage højde for de her ting. Jeg er jo så heldig, at jeg lige nu også stadigvæk har en bostøtte, selvom jeg egentlig trives. Men hun er da en af årsagerne til, at jeg trives. Ikke? Og hvis hun lige pludselig tager hende fra mig, jamen, hvad har det så måske af indvirkning negativt på min trivsel? Og det er jo det, jeg nogle gange ser, at folk de får frataget deres støtte, eller at man ikke længere giver dem mulighed for pauserne, eller at der er måske nogen, der bare kun kan holde til at være afsted 4 timer om dagen i skole, på arbejde, hvad ved jeg. Det er ikke sikkert, at det er meningen, at man skal presse dem ud over den grænse, og nu har man måske fundet det niveau, der fungerer, jamen så lad det være ved det i stedet for. Så ja, det kunne vi snakke om for evigt, ja. Ja, det er vildt spændende, og det er jo lige netop det der med ikke at fjerne de tiltag, der er lavet for at imødekomme behovene, men heller ikke at putte en masse ekstra krav på osv. Så ja, det kunne vi snakke rigtig meget længere om, hvad det betyder. Men for lige at gå tilbage til din rejse, nu sagde du, det var 5 år siden, du fik din diagnose, Pernille. Ja. Og jeg tænker også, gud, hvor tiden flyver, og samtidig, hvor er det det må virkelig også være en intens rejse, du har været på, fordi alligevel er 5 år jo ikke særlig lang tid, og der er jo sket vanvittigt meget. Det er der. Ja. Det er der, ja. Men kan vi prøve at skrue tiden tilbage til udbrændtheden, og vil du prøve at fortælle, hvad du hører andre fortælle om autistisk burnout, og hvordan du selv oplever det, eller har oplevet det? Ja, men det er jo, autistisk udbrændthed er jo en tilstand igen, hvor vi taler om kæmpe variation. Der er jo nogen, som kæmper med udbrændthed i årevis, for eksempel. Og så er der nogen, som måske, kun siger jeg nu, bøvler med det 1/2 års tid. Der er meget stor forskel på, hvor lang tid det tager. Det er en af parametrene i hvert fald. Så det kan man ikke sådan sige med sikkerhed, at en udbrændthed, den tager 2 år for eksempel. Det kan man aldrig vide. Nej, så der er også, bare lige for at skelne, så der er jo stor forskel på en autistisk udbrændthed og for eksempel en nedsmeltning,
som vi også hører både autister og andre fortælle om, altså forældre osv. Ja, fordi en nedsmeltning, det er jo en reaktion på nogle bestemte situationer, nogle bestemte hændelser, er jo et resultat af overbelastning, overstimulering og en reaktion på det. Hvorimod udbrændtheden er jo som regel en længerevarende, stressende tilstand, som ligesom sætter sig helt fast i sit skin, hvis man kan sige det sådan. Og udbrændtheden, der er jo mange, der har svært ved at skelne den mellem en depression for eksempel. Men med udbrændtheden, der ser vi jo bare nogle andre ting, end vi gør ved depression. For eksempel så er det meget klassisk mange, der beskriver det her form for funktionstab, eller decideret tab af færdigheder for eksempel. Jeg mistede for eksempel min evne til at maskere fuldstændig. Jeg var ikke i stand til det, dengang at jeg gennemgik en udbrændthed. Jeg har hørt om autistiske børn, der gennemgår en udbrændhed, som pludselig ikke længere kan spise med bestik, som pludselig ikke længere kan cykle. Altså sådan nogle deciderede færdigheder, der nogle gange ryger fløjten. Der er nogen, der også omtaler det som autistisk regression, fordi det er som om, at man faktisk går lidt tilbage i sin udvikling på et eller andet plan. Så der er mange forskellige måder, det kommer til udtryk på, men det her, det særligt adskiller sig fra for eksempel depression, fordi der er mange, der også oplever den her nedtrykthed og modløshed og tristhed, sådan generelt, fordi det kan være rigtig svært at se sig ud af den her tilstand, fordi man bare, man har det rigtig dårligt, altså, og noget andet, vi også meget tit ser, det er jo, at mange af de udfordringer, der opstår, fordi man er født i en neurotypisk verden, en verden, der ikke er tilpasset til en, de bliver lige pludselig endnu større. Som om, at kløften mellem autisten og verden udenfor, lige bliver den tand større, når det er, man har det så svært, når man er i udbrændthed. Og her ser jeg jo så for eksempel højnet følsomhed, ikke? Det bliver lige pludselig, kan lyde gøre ekstremt ondt. Jeg kunne for eksempel ikke sove i samme soveværelse med nogen, dengang jeg var i udbrændthed. Fordi bare tanken om, at der kom en lyd fra min mand eller mit barn, så vågnede jeg. Og det var jo også... søvn igen, eller hvordan? Altså... Nej, det kunne jeg ikke. Så var jeg nødt til at stå op simpelthen og lægge mig ned på sofaen og sove. Så jeg sov på sofaen i den periode, hvor jeg havde udbrændthed, for jeg kunne ikke være i lokale med dem. Også hvis de vendte sig i sengen, så vågnede jeg. Jeg var så sensitiv over for alle indtryk, du overhovedet kan komme i nærheden af. Og det tror jeg aldrig har været så slemt før i hele mit liv. Og apropos nedsmeltninger, så er der jo også mange, der oplever at få flere nedsmeltninger, når det er, at de er så presset. Og det er jo klart, fordi man skal forestille sig, at vi har sådan en bærer, vi fylder indtryk i. Ikke? Når du er i en udbrændthed, så er det der bærer bare allerede halvt fyldt, når du stopper om morgenen. Så du har bare ikke det samme overskud til at proppe indtryk i. Plus at det er som om, at alting det bare fylder meget mere, end det gjorde tidligere. Så der skal meget mindre til, før bæret flyder over, og vi ser nedsmeltninger, vi ser sammenbrud, vi ser gråd, vi ser udadreagerende adfærd, alt det her. Fordi at udbrændtheden simpelthen tager så meget af ens overskud. Plus de her nedsatte eksekutive funktioner, ikke også? Der er så mange ting, altså så mange tegn. Ja, så man kan altså så helt kort sagt, så er nedsmeltningen, det er sådan en akut reaktion. Den kan vare alt fra minutter til timer, cirka. Og så har vi den autistiske udbrændthed, som er en stressbelastningsreaktion, som er langvarig. Og hvor langvarig den så end er, det er der stor variation i. Men der vil vi oftest tale måneder til år, når det er den, vi ser. Hvad kunne være... vi har jo både et tema, der handler om sendiagnostisering og udbrændthed, og det tænker jeg, at vi har, det, fordi at det er blevet stillet i brevkassen, og der er flere, der har spurgt ind til det, og det tænker jeg, at de har, fordi vi jo ofte ser en sammenhæng mellem, at når man er sendiagnostiseret, så er der rigtig mange, der også oplever en autistisk udbrændthed. Ja. Når vi har børn og unge, der bliver diagnostiseret, så kan vi også diskutere lidt, hvad er sendiagnostiseret, hvor gammel skal man være, før det er det. Fordi jeg oplever også, at unge mennesker, det er faktisk også nogle gange en sendiagnostisering, altså at gå en hel barndom og tidlig ungdom, uden at have ord for, hvad det er, man oplever, uden at få den rette støtte. Det er lang tid i et menneskeliv.
Så en sendiagnostisering, tænker jeg umiddelbart, det kan være som 15-årig, som 25-årig, som 35-årig, som 50-årig osv. Altså, men jeg ved ikke, hvad du tænker umiddelbart, hvis vi lige skulle få det på plads. Hvad tænker vi egentlig, når vi siger sendiagnostisering? Jamen, jeg tror, jeg er meget enig med dig egentlig. Og jeg fik faktisk et spørgsmål fra en ung autist på et tidspunkt, som spurgte mig, jeg kan ikke rigtig finde ud af, om jeg er sendiagnostiseret. Hun var 17 år gammel, og hun kunne ikke helt finde ud af, om hun var det. Som hun sagde, jeg synes jo bare, at jeg har levet mange år uden at vide det her, og har mange erfaringer og oplevelser med mig, som jeg ikke har forstået, som har haft indflydelse på min hverdag, på min trivsel, på min udvikling, alle de her ting her. Og jeg tror, jeg vil gå der til at sige, at jeg vil ikke sætte decideret tal på. Jeg vil sige, at det er en intern og personlig oplevelse, hvad det er, man oplever som værende sendiagnostisering, fordi der skal være det her element af at føle, at man har levet i lang tid uden at forstå sig selv. Der skal være den her, hvad kan man sige, forpinthed i ikke at vide, hvorfor man er, som man er. Fordi der er jo også nogen, der får en diagnose som 20-årige, hvor det kommer sådan lidt bag på dem, og hvor de egentlig ikke har været i mistrivsel osv. De kunne meget vel måske argumentere for det modsatte, at sige, om jeg blev diagnosticeret allerede som 20-årig, og det har ikke haft en stor betydning for mig, så det er ikke sikkert, at de måske oplever sig selv som sendiagnosticeret. Så jeg vil sige, en oplevelse, en intern oplevelse, en personlig oplevelse af, at man har manglet de her svar, vil jeg sige, er noget af det, der skal gå igen. Ja, det er en virkelig god definition af det, eller forklaring på, hvornår vi taler om sendiagnostisering. Det giver i hvert fald super god mening for mig, at det er den her indre oplevelse af manglende svar af forpinthed, og det jo lige netop har påvirket en på flere punkter i ens liv i forhold til udvikling og trivsel osv., som du siger. Ja. Og lige netop det med at have gået og manglet det svar og have oplevet en forpinthed, der tænker jeg, at det som jeg oftest ser i forhold til sendiagnostisering og udbrændthed, det er enten at udbrændtheden kommer først, der kommer et burnout, en stressbelastning, hvilket så fører til en udredning, og så får man sin diagnose. Det er oftest det, jeg ser. Jeg ser også det andet, at man har et barn med en diagnose, eller der er andre begivenheder, der fører til, at man selv opsøger udredning. Der vil også være en grad af mistrivsel som oftest, men noget, der i hvert fald noget, som ikke er en udbrændthed, men man opsøger en udredning, og så kommer udbrændtheden faktisk efterfølgende. Det er som om, der også i denne her diagnostisering, eller i jeg er lidt ærgerlig nogle gange over at kalde det en diagnose, fordi at, det er neurodiversitet, ikke? Og hvornår, at når, jeg synes godt, der kan være nogle associationer med diagnose i forhold til lidelse eller sygdom eller sådan. Så derfor lige når jeg hører ordet diagnose, sidder jeg selv og tænker, hvad skal vi så kalde det? Men i hvert fald, når man får de her ord for det, man har oplevet hele sit liv, eller det, man føler, man har kæmpet med, eller den manglende brik, at når man får den, at så er det som om, i den forløsning kan der også ske noget, hvor at man måske giver plads til, altså det kan i hvert fald føre til en reaktion, som er en udbrændthed. Og når jeg siger udbrændthed, så har du meget fint forklaret nogle af de indre oplevelser, der er i forbindelse med det, Pernille. Er du okay? Ja, det var bare min hund, der væltede noget ned over bagfra. Ej, det beklager jeg virkelig meget, at det røg igennem. Nej, det gjorde det faktisk ikke. Det var dig, jeg kunne se, at der lige var en reaktion, hvor jeg tænkte, er du okay? Jeg er helt okay. Jeg har bare en hund, der larmer, det må jeg undskylde. Jeg sidder hjemme i dagens anledning, og ovenikøbet også en smule nasal, så det skal I ikke tage af. Der kommer lidt lyd herhjemmefra i dag. Det er bare en del af hyggen. Undskyld, Ea, det var ikke for at afbryde dig. Det var ellers meget spændende, det du var inde på med udbrændthed. Nej, men der er intet at undskylde, og jeg synes jo lige netop bare, at vi skal fremhæve det her med, at selv på trods af sygdom og andre omgivelser og alt muligt, så gennemfører vi, fordi vi jo simpelthen har besluttet, at igen indholdet er vigtigere end præcis hvilken ramme eller indpakning vi kommer med det i, ikke? Så det er bare dejligt, du kan være her, Pernille. Nasal stemme eller ej.
nej, du har meget fint forklaret nogle af de indre oplevelser, der er i forbindelse med det, med tristheden og apatien, og ja, og den, altså alle de sådan, altså den højnede følsomhed og så videre, der man kan opleve. Og hvis vi så kigger på det udefra, og vi sådan kigger mere adfærdsmæssigt, hvad man kan se ved udbrændthed, så oplever jeg ofte, at vi ser enten skoleværing, eller det, at man bliver sygemeldt fra sit arbejde, at man isolerer sig, og så det er jo, ja, der er jo flere måder, vi kan snakke om udbrændthed på. Ja, hvordan oplever du det i forhold til, hvordan sendiagnostisering og udbrændthed hænger sammen? Jamen, jeg er faktisk meget enig i det, du siger. En sjov opdagelse, jeg har gjort mig, er, at mange gange, når udbrændtheden den kommer før diagnostisering, eller før man opdager, at man er autist, jamen så er selve den proces, hvor man finder ud af, at man er autistisk, faktisk oftere forbundet med en lettelse. Hvis udbrændtheden kommer først, vil jeg mærke. Hvorimod jeg oplever, at hvis udbrændtheden kommer efter diagnostisering, så er det typisk fordi, at diagnostisering udløser en eller anden form for sorg, som derfor sparker til, eller skubber til den her, begyndende udbrændthed, der måske er på vej. Så jeg synes, jeg oplever, at det gerne ske på den måde. Så jeg er meget enig i den oplevelse, du faktisk gør dig, i forhold til den rækkefølge, tingene nogle gange sker i, og jeg ser begge dele rigtig meget. Jeg taler både med dem, som oplever det som en lettelse, og dem, der oplever det som en sorg, men fælles er, at de på et eller andet tidspunkt i processen har været igennem en eller anden form for mistrivsel. Om det så lige er en autistisk udbrændthed, det kan jo også være noget andet, det kan også være depression, eller det kan være angst, eller noget andet, man har kæmpet med i stedet for, ikke? Jo, ja. Jobskifte eller skoleskifte og så videre, man har kæmpet med, ja. Og jeg oplever også, at ja, det er især de to ord, lettelse og sorg, der går igen. Og egentlig oplever jeg nok begge dele, men at der lige netop er forskel på, hvad der fylder mest. Altså om det er lettelsen, der fylder mest, eller om det er sorgen. Og der, hvor lettelsen fylder mest, der hører jeg faktisk mere, at sorgen handler om, hvorfor man ikke fandt ud af det tidligere. At det kan der være en stor sorg i, at hold da op, hvor kunne mit liv have været anderledes og bedre, hvis jeg havde fundet ud af det tidligere. Og så er der dem, hvor det er sorgen, der fylder mest, og det kan både være en sorg bagudrettet i forhold til, at jeg ikke har opdaget det her tidligere, men også en sorg og en bekymring for fremadrettet. Hvad kommer det her til at betyde for mit liv og mine relationer og så videre. Men samtidig også en lettelse, fordi som du siger, der har været en eller anden grad af mistrivsel, som oftest inden, og her finder man så en forklaring på det, som de fleste har søgt efter, uden at finde noget, der helt kan forklare det. Man har måske fundet, at det kunne være lidt det der, og der er også lidt der, og sådan. Men det er som om det her, det er sådan den helt store forløsning ud i at forstå, hvad er det, jeg har set og mærket og oplevet og fået respons på, og så videre hele mit liv. Ja. Ja. Så det er derfor, at vi jo ofte ser, at der er en sammenhæng mellem udbrændthed og sendiagnostisering, fordi der er et levet liv, hvor at der har været en forpinthed og en manglende forståelse, både af en selv, men også fra omgivelserne, og dermed også masser af misforståelser, og det påvirker selvværdet osv. Og så påvirker det jo også på den måde, at man måske ikke på samme måde har redskaberne, eller strategierne, hvad vi skal kalde det, til at passe på sig selv. Som du siger, at man jo lige netop, altså det her bære, bliver mere og mere fyldt igennem årene. Grundniveauet i bæret stiger ligesom hele tiden, fordi at man jo formentlig, sådan som jeg hører de fleste, man presser sig selv lidt ekstra. Man slår sig selv oven i hovedet og er skamfuld over det, man ikke kan. Man maskerer og bruger energi på det, ikke? Altså man tilpasser, og man observerer, og man analyserer, og man presser sig selv ud over det, der egentlig er godt for en selv. Fordi at når man ikke har de rette ord for det, så er det også svært at have de rette strategier til
hvordan man passer på sig selv, eller hvordan omgivelserne er med til at passe på en. Ja, lige præcis. Og nu taler du jo egentlig meget over i den her mere sociale, kamuflerende, skjulte autismeprofil. Kært barn har mange navne, hvor det jo er strategierne, der egentlig er meget styrende for, hvordan autisme kommer til udtryk, ikke? Det er jo typisk en kombination af, at man netop ikke har haft særlig mange hensigtsmæssige strategier, fordi man ikke har kendt til sin autisme, og derfor så har man udviklet nogle coping-mekanismer, som jo i nogle henseender bare ikke er særlig smarte. I hvert fald ikke for ens egen trivselsniveau. Jeg plejer jo gerne at sige, at det som regel er omgivelserne, det er nemt for, men ikke for autisten selv. Når det er, man ligesom siger, at de er de nemme mennesker at omgås, det er de nemme børn og så videre, ikke? Fordi at de måske pleaser rigtig meget, eller maskerer rigtig meget, altså det her med at lægge bånd på deres autistiske træk, og at de ligesom tager enormt meget sådan overhøflige, og tager enormt meget hensyn til andre mennesker og sådan nogle ting. Og det er jo nogle af de mekanismer, vi tit ser ved de her mennesker med en mere skjult autismeprofil. Og der synes jeg nemlig, det med strategierne er interessant at tale ind i, fordi det er jo også en strategi, det her med at analysere og imitere adfærd, ikke? Det er jo også en overlevelsesmekanisme på et eller andet plan, fordi hvad skal jeg ellers gøre? Man ved ikke andet, og mange af de her mennesker her, de tror jo, alle mennesker kæmper med de her ting. Og det er jo det, der nogle gange kan være så forfærdeligt, fordi så render man rundt og tænker, at alle mennesker har de her udfordringer. Men hvorfor er det så svært for mig? Er jeg bare dårligere til det end alle andre mennesker, ikke? Fordi man ikke forstår, hvorfor man gør, som man gør. Det kan jeg i hvert fald huske, at sådan havde jeg det også selv et langt stykke hen ad vejen, hvor jeg tænkte, hold op, hvor jeg er dårlig til det her med at være menneske, fordi det virker jo til, at alle andre kan jo sagtens finde ud af det. Det er bare mig, der er dårlig til det. Ja. Ja, så ikke alene er man i forvejen på overarbejde, så får man også lige det ekstra lag, der hedder, at man slår sig selv i hovedet, og man føler sig forkert, og man altså tænker, ja, hvorfor kan jeg ikke finde ud af det, når alle andre kan, og så videre. Lige præcis, ja. Ja, det er... Ja, det lyder meget lidelsesfuldt, når man sidder og lytter til det, vil jeg sige. Ja, det er virkelig. Så der er i hvert fald en forskel i, om man er indadreagerende eller udadreagerende. Ja, det er meget fint, det du siger. Det, altså, at ja, som indadreagerende, så er det nemt for omgivelserne. Og når jeg taler omgivelser, så tænker jeg faktisk, det vil oftest være i nogle arenaer, at det er nemt. For der er også de omgivelser, forældre oftest, der godt ved, der er noget, der er rigtig svært, og andre lytter sig ikke til det, eller tror ikke på det, eller misforstår det. Så det her med, at det måske ikke er alle omgivelser, det er nemt for, men der er nogle omgivelser, det er nemmere for med den indadreagerende profil. Og så har vi den udadreagerende profil, som jo i hvert fald, hvor det er mere tydeligt, når jeg siger udadreagerende, så bliver det ofte, kommer det ofte til at blive associeret med udadreagerende adfærd. Det kan det selvfølgelig godt være i form af aggressiv adfærd eller lignende, men med udadreagerende er det er heller ikke det rigtige. Men altså en profil, der i hvert fald er mere tydelig i, at her er der behov for noget bestemt. Så det er i hvert fald den ene forskel, vi kan se på de her forskellige profiler. Og der er så mange ting, jeg gerne vil snakke med dig om, Pernille. Og jeg håber ikke, at lytterne sådan tænker, hvor er den røde tråd henne, eller er vi overhovedet i gang, men der er jo bare så mange ting i det her, så vi kommer til at tage mange afstikkere. Fordi den ene ting, jeg gerne vil snakke med dig om, det er jo, som du sagde, kært barn har mange navne. Så hvilke navne har vi, og hvad må egentlig betegner det her bedst? Og den anden ting, jeg har lyst til at snakke med dig om, det er jo faktisk, at vi er i gang med i diagnosesystemet at gå væk fra de her mange undertyper, underkategorier af autisme, altså tidligere hed det gennemgribende udviklingsforstyrrelser som overskrift, og så var der underkategorier af infantil autisme, atypisk autisme, Aspergers syndrom osv. I diagnosesystemet nu bevæger vi os her mere hen imod et autismespektrum. Og det får jeg også bare lige lyst til at spørge dig ind til, eller at vi i hvert fald har en snak omkring, hvad tænker vi egentlig om det? Men hvis vi lige starter med det her kært barn har mange navne,
Der er nogen, der kalder det den socialt rettede profil, eller den sociale profil, den skjulte profil, den kamuflerende profil, pigeprofilen eller kvindeprofilen. Har vi flere navne for den? Nej, jeg tror faktisk, det er dem jeg kender i hvert fald. Og jeg tror, Den analyserende profil, tror jeg måske, altså, eller socialt analyserende profil. Ja, det kan også godt være, at der er nogen, der kalder den det. Men det er jo fordi, at man er blevet opmærksom på, at det ikke kun er piger og kvinder, der har profilen, men at rigtig mange andre køn også kan spejle sig i den. Og derfor så er man bevæget sig lidt væk fra at kalde det for pigeprofilen. Og det er jeg egentlig meget tilhænger af, for jeg kender flere mænd og også andre køn, som har sagt til mig, at de spejler sig enormt meget i den her profil. Og det synes jeg jo er utrolig vigtigt, at der også skal være plads til dem. Så jeg synes, det er mere inkluderende at bruge nogle af de andre navne. Ja. Men hvad for en, der så er mest rigtig, kan man jo altid diskutere, fordi der er jo grund til, at man har valgt de her navne på et eller andet plan. Ikke? Den sociale, det er jo fordi, at mange af de her mennesker er så gode til at indgå i sociale kontekster, men at de typisk bare bliver meget udtrættet af det, for eksempel. Ja, fordi det at indgå i sociale kontekster oftest for den profil involverer en masse, altså analyse, observation og kopiering, maskering og så videre. Altså, overarbejde, overtænkning. Overarbejde, det er ikke automatiseret eller intuitivt på samme måde. Det er en manuel proces, der kræver energi. Ja. Og derfor så giver den analytiske profil jo også god mening, fordi der er enormt meget analysearbejde i den her profil, og ikke kun i forbindelse med sociale sammenhæng, men også i forbindelse med ting, der måske skal ske fremadrettet på grund af behovet for forudsigelighed, ikke altid bliver opfyldt, og man derfor overtænker enormt meget og så videre. Så på den måde kan den jo også give rigtig god mening. Så både en analytisk profil og sådan en mønstergenkendelse, ikke? At man prøver at skabe mønstre og på den måde skabe noget forudsigelighed og noget orden i ens verden. Lige præcis, ja. Og der kan man jo også sige, så er der det der med den kamuflerende profil. Jamen det er jo fordi, at maskering typisk er en meget, meget stor del af det at have en mere skjult autismeprofil. Ja, nu siger jeg mere skjult, så I kan jo godt regne ud, hvad det er, jeg bruger mest. Jeg plejer jo gerne at kalde det for den skjulte profil. Men det er mest fordi, jeg synes, at i det, så kommer jeg ikke til at afgrænse mig. Fordi så kan den jo være skjult på flere måder. Forstået på den måde, at det både kan indeholde elementer af det analytiske, af det kamuflerende, af det sociale, af det analytiske, ved at kalde den skjulte. Hvorimod jeg synes, at det bliver meget konkret, når vi bruger nogle af de andre navne, og så kommer vi måske til at glemme at tage højde for, at det faktisk, der er meget mere i det end det, men at autismen typisk for omgivelserne fremstår mindre tydelig. Og det synes jeg egentlig giver rigtig god mening på den måde, og så kalde det den skjulte profil. Så det er nok det, jeg hælder til selv giver mest mening, men jeg er fuldt ud med, når folk de taler om de andre profiler. Jeg ved jo godt, hvad de mener. Og så er vi jo tilbage med det her med sprogbrugen, ikke, som vi har snakket om i andre afsnit, hvor jeg sådan tænker, vi forstår jo hinanden, så må ikke, at det også er okay. Jo, fordi at man kan jo lige netop diskutere rigtig længe omkring de her sproglige ting. For eksempel også den skjulte profil. Jamen, hvem er den skjult for? Og hvad så, når du for eksempel nu maskerer i mindre grad, Pernille, og er blevet bedre til egentlig at italesætte og tydeliggøre, hvem du er og hvad du har brug for? Kan vi så stadigvæk tale om den skjulte profil, og der er nogen, der måske er hurtigere til at fornemme, at her er der altså en neurodivergent profil til stede end andre steder. Så der er masser af spændende ting ved det. Men der er i hvert fald en fællesnævner i mange af de ting, du nævner her, og dermed også ofte en senere diagnostisering end den mere klassiske autistiske profil. Og så får jeg lige lyst til at tilføje, at noget af det, som jeg har oplevet som problematisk ved, hvis vi kommer til at kalde det den sociale profil, det er måske ekskluderingen af dem, der har en mere klassisk autisme, at så kan det komme til at fremstå som om, at de ikke er sociale, eller ikke har et socialt behov, eller lignende. Og jeg synes, at Tony Attwood, han deler sådan de her 3 profiler i forhold til det sociale ret fint op. Han taler om den
den socialt rettede profil, altså dem, der har et behov for det sociale, gerne vil det, og som også har strategier til det. Altså, og det er jo dem, vi taler om i den skjulte profil, blandt andet. Her, hvor man er i stand til faktisk at observere de andre, analysere og skabe nogle mønstre, og dermed kopiere noget adfærd og maskere sig ind i det sociale. Og så har vi den anden profil, som har et behov for det sociale også, men som mangler strategierne til det. Altså, så der vil det oftere være sværere for dem, hvordan kan jeg komme med i den her sociale sammenhæng, eller følge med. Der vil være en større grad af akavethed, eller afvisning, eller lignende i sociale sammenhæng. Og så er der den sidste profil, som Tony Attwood også beskriver, som egentlig ikke har som i hvert fald har et anderledes socialt behov, hvor at det måske er mindre, og hvor at det online venner dækker det behov for eksempel, ikke? Eller altså sådan, så det her med at vi kan egentlig godt se nogen, som måske ikke er en del af andre fællesskaber, eller i hvert fald ikke særlig mange fællesskaber, eller som ikke har venner, men som har et kæmpe behov for det, og dermed bliver det til en forpinthed i deres liv. Og så ser vi også dem, som faktisk har det rigtig fint med, at når jeg har været et par timer i skole, jamen så har jeg det fint med at sætte mig hjem og henne i skolen snakker jeg heller ikke med nogen, det har jeg det fint med, og så sætter jeg mig hjem, og så spiller jeg på min computer, og der har jeg nogle online venner, og det dækker faktisk mit behov. Det er i hvert fald sådan, Tony Attwood lige deler det op. Kan du genkende det, Pernille? Jamen, jeg kan ikke lade være med, når du sidder og fortæller om det, sådan lige at reflektere det over på min egen familie, der kan jeg jo se, at vi har en af hver. Ja. Så jeg synes faktisk, det er lidt sjovt, og kan egentlig godt genkende det, også i forhold til mange af de mennesker, jeg taler med, at der er meget stor forskel på det sociale behov, og jeg plejer jo at sige, at vi har meget forskellige sociale præferencer. At vi har nogle andre sociale præferencer end andre mennesker, hvordan de så kommer til udtryk, det er det, der kan variere helt enormt meget. Og det er der jo stor forskel på, ikke? For nogen, der betyder rammerne jo også rigtig meget i forhold til det sociale samspil. Jamen, ses vi i rolige omgivelser, er det en tid, der måske giver bedre mening for mig, eller hvad det måtte være. Så jeg savner måske, at man tænker lidt rammerne ind, ud over kun det sociale behov, fordi det sociale behov kan også ændre sig alt efter rammerne. Jeg er for eksempel meget mere socialt menneske, hvis rammerne spiller, end jeg vil være det. Jeg er ikke outgoing og har ikke lyst til de der store fester, hvor jeg ikke kender nogen mennesker for eksempel. Men sæt mig i en social kontekst sammen med et par enkelte gode venner, jamen, så kunne jeg jo gøre det på daglig basis, hvis det var. Så det kan jeg godt savne, at man nuancerer det en lille smule mere, men jeg kan godt genkende det, billedet, sådan overordnet set. Så det er meget interessant. Ja, det er det nemlig, og jeg synes jo, at vi kommer nogle gange til at tolke alt for meget på adfærden. Altså at hvis vi, nu leger jeg bare lige med tanken, hvis vi sætter dig ind i en kontekst, hvor der er en masse mennesker, så tænker jeg, at du har nogle strategier til at navigere i det. Det er ikke noget, du har et behov for selv, det er egentlig heller ikke noget, du har et ønske om, eller sådan, men du vil have nogle strategier til at være i den. Så hvis man så det udefra, vil man måske tænke, altså, det vil hun, altså det kan hun godt lide, eller sådan kunne man måske tænke udefra, ikke? Og så tænker jeg, at det kan hun godt lide, og så er der også andre, hvor at når vi så sætter dem ind i en kontekst med andre, at så virker de måske indelukket, eller ikke særlig opsøgende over for det, så tænker vi, at de har ikke behovet for det. Og der er jo så mange ting, vi kan komme til at mistolke i den her adfærd, ikke? At vi kan komme til at mistolke nogen, som det her, det er lige noget for dem. Andre, som faktisk har et kæmpe socialt behov, men som mangler strategierne til det, kan vi komme til at tolke som, om der er ikke et socialt behov, og så videre, ikke? Så det her med, at vi hele tiden er så opmærksom på at udvide vores tolkning af den adfærd, vi ser, ikke? Og være meget mere nysgerrige og undersøgende over for den indre oplevelse. Får det mig bare lige til at tænke på, altså når nu vi sidder og snakker. Jamen, det giver super god mening, altså, og det er jo også det, jeg altid opfordrer til. Spørg nu autisten selv, fordi der er milevidt til forskel på. Jeg snakker også nogle gange med forældre til autistiske børn, som er så kede af, at deres børn ikke har flere legeaftaler. Prøv lige at snakke med dit barn. Prøv at finde ud af, hvad det sociale behov egentlig er. For er det mere dig, der har behov for, at I skal lave legeaftaler hver uge, eller er det reelt set barnets? Fordi det kan jo godt være, at barnet faktisk ikke har behov for at have legeaftaler hver uge.
Det kan også godt være, at barnet har og faktisk er enormt ked af det, så skal vi selvfølgelig gøre noget ved det og hjælpe barnet, støtte barnet osv. Det er slet ikke for at negligere, at det også findes, men det er bare så vigtigt, at vi husker at spørge, inden vi antager, hvad det er, barnets behov egentlig er, og den voksnes behov er. Ja, vi skal nemlig være undersøgende. Det er så og sådan meget apropos tilbage til det, jeg startede med at snakke med funktionsniveau, ikke? At vi kan jo ikke måle funktionsniveauet ud fra, om man har mange legeaftaler eller ej, for det kommer jo lige netop an på, at det er overhovedet et behov eller ej, for eksempel et ønske eller ej. Og så lige, altså fordi vi skal også nå jobcentret. Og særligt dit møde med jobcentret, tænker jeg også, Pernille, at det vil være rigtig godt at høre noget erfaring med. Men hvis jeg bare lige hurtigt kommer ind på det her med, at vi jo faktisk går væk fra de forskellige underkategorier af autisme og mere ind i en forståelse af et autismespektrum, samtidig med, at vi to lige nu sidder og snakker om forskellige profiler og forskellige udtryk for autisme. Kan du prøve at gøre os lidt klogere på, sådan, hvad er de her ting, og ja, hvad tænker du om dem? For det kan jo godt lyde som om, at de egentlig sådan lidt taler imod hinanden, hvilket jeg ikke tænker, de gør, men prøver at indvie os i det. Jo, men altså sådan som jeg har forstået det, så bliver alle underkategorierne jo fjernet, og det hele kommer til at hedde autismespektrumforstyrrelser. Ret mig, hvis jeg tager fejl, men det er det, jeg har forstået. Og så, der kan jeg jo lige tilføje, når nu du siger ret mig, hvis jeg tager fejl, at der er stadigvæk meget, der er uafklaret. Altså det er det, der er lagt op til, men der er også rigtig meget, der fortsat er uafklaret, og desværre er hele processen omkring ICD-11, som det nye diagnosesystem hedder, den er desværre sat på pause her i Danmark. Det er flere år nu, jeg har stået og sagt, at den er lige på trapperne, og den er blevet forsinket, og så er den blevet vedtaget meget forsinket og så videre. Og nu er vi der, hvor den desværre er sat på pause i forhold til hele implementeringen af den i Danmark. Så derfor er der mange ting, vi heller ikke helt ved endnu. Men det er i hvert fald det, vi ved er, at det er autismespektrumforstyrrelser, man taler om overordnet, uden under kategorierne. Ja, og det var nemlig også sådan, jeg havde forstået det. Jeg har så hørt lidt forskellige steder fra, i forhold til, at man så alligevel laver en eller anden form for kategorisering med niveauer, eller levels, som man kalder det på amerikansk. Og det kan jeg godt blive lidt bekymret over. Egentlig synes jeg, at det er rigtig rart, at vi går væk fra underkategorierne, mest af alt fordi, at der har været så meget stigmatisering med de diagnoser, vi har nu. For eksempel sådan noget som infantil autisme. De har aldrig noget sprog, og de er altid mentalt retarderet, og der er så mange fordomme omkring, hvad det vil sige at have en infantil autisme-diagnose. Og det samme gælder med Aspergers-diagnosen. Men så har du jo bare mild autisme, altså det vil sige, det er jo nok ikke særlig hårdt ramt, og så er det nemt nok for dig, og du er jo næsten normal, og jeg ved ikke, hvad jeg ikke har hørt af fordomme. Omkring evner og andre ting, ja, lige præcis. Der hænger sammen med det. Hvis man nu samler det hele, så kunne det være, at man kunne undgå den der individuelle stigmatisering og alle de her fordomme, der er om de enkelte diagnoser. Så på den måde er jeg egentlig meget fortaler for det, fordi det hele er jo autisme. Og jeg går heller ikke rundt og skilter med, om jeg er typisk autist og synes, at det er et eller andet specifikt, fordi altså, jeg kunne lige så vel have fået en infantil autisme-diagnose, fordi mine tegn har været der, før jeg var 3 år gammel. Så du ved, det er sådan lidt, jeg synes ikke rigtigt, at de nuværende diagnoser giver så meget mening, så jeg synes, det er en rigtig god idé, at man samler det hele. Også for ligesom at sige, jamen vi er alle sammen hele mennesker. Vi er alle sammen en del af noget, for at skabe en mere fællesskabsfølelse også, så vi ikke distancerer os fra hinanden, alt efter hvilken kategori man bliver proppet i. Men det er jo så der, jeg bliver bekymret for, hvis man laver de her inddelinger, hvor man deler ind i niveauer, fordi hvem er det, der skal vurdere, hvilket funktionsniveau du har? Hvordan vil du overhovedet gøre det, når funktionsniveauet aldrig er stationært? Kan man ændre det senere på sigt? Altså, hvem er det? Og hvad hvis der sidder, kan du ikke se, at der sidder, altså jeg vil garanteret få en level 1 derinde, fordi at jeg har fuld talesprog for eksempel, ikke? Det vil sige, så kunne jeg måske risikere at komme ind til en sagsbehandler, som så siger til mig, nej Pernille, du hører i niveau 1-kategorien, så du kan ikke få noget hjælp. Ja. Så hvad gør man med de mennesker, der maskerer? Hvad hvis de får en fejlvurdering på den? Altså, den bliver jeg nervøs for, hvis det bliver en realitet. Men ellers overordnet fortaler for, at vi fjerner de gamle diagnoser og samler det hele under et. Jeg kunne jo bare godt tænke mig, at man begyndte at bruge
hele den takkede profil, som der blandt andet er blevet lavet på et tidspunkt. Det er ikke det her med, at vi har en stor cirkel, hvor der så er en masse forskellige områder inde i, og man så beskriver... Eller sådan, ja. Ja, nemlig. Altså sådan et tærtediagram, ikke? Hvor man så ligesom beskriver hvert enkelt område, at man får lavet en egentlig profil. Fordi så er den jo individuel for hvert enkelt menneske, og man så kunne tage den med videre til sin sagsbehandler og sige, det er faktisk sådan her, min autisme kommer til udtryk. Hvordan giver det mening at hjælpe mig? Det er jo min drøm, at vi når derhen på et eller andet tidspunkt. Ja, så ønsket og håbet kunne jo lige netop være en meget mere nuanceret forståelse af autisme, og også en forståelse, som medtager den her altså meget mere dynamiske forståelse af det, hvor at det kan ændre sig med funktionsniveau og trivsel og så videre, alt efter. Der er jo så mange ting, der virker ind på det. Og frygten kunne være det modsatte, at man lige netop havde altså brugt den mere statisk, og man blev kategoriseret på en måde, hvor at man kommer til at bruge den lidt, for jeg har lyst til at sige sådan kroner øre-mæssigt. Altså, hvad har du så adgang til, eller ret til, eller sådan, ikke? På en uhensigtsmæssig måde. I USA, hvor at de har DSM-5 diagnosesystemet, som de går ud fra, der kalder de det også overordnet autisme-spektrumforstyrrelser, og der har de så 3 kategorier, alt efter støttebehov. Så ikke sådan funktionsniveau eller grader, men simpelthen hvilke støttebehov man har. Og der synes jeg jo, tanken egentlig også er rigtig fin, at den kan give en meget god indikation af, hvad er dit støttebehov. Ulempen er så også den statiske ting i det, at hvis ikke det løbende bliver vurderet og evalueret, så har vi et stort problem, fordi det vil altså være forskelligt i forskellige perioder for stort set alle mennesker, hvilket neurotypiske også kender, at vores trivsel og funktionsniveau også er fluktuerende og foranderligt. Ja, jamen det er lige præcis det, der er min bekymring også, hvis det er, at vi tager den del med os, og det er jo det, jeg synes, jeg har hørt noget omkring, at man så bruger henholdsvis sprog, og hvorvidt der er en komorbiditet i forhold til mental retardering, at det er de parametre, man blandt andet bruger til at vurdere, hvilken kategori man skal proppes i. Så man lige pludselig kommer til at blande noget, der ikke har noget med autisme at gøre nødvendigvis, altså mental retardering og så videre. Jeg har lidt svært ved lige at gennemskue udfaldet af det, og hvordan det kommer til at se ud. Jeg håber selvfølgelig på det bedste, og jeg ved jo også godt, at folk de sidder og arbejder med de her ting, de gør det jo også under nogle af de bedste forudsætninger. Men jeg har mine bekymringer, så nu må vi se, hvad det bliver til, når de engang bliver færdige. Ja. Men jeg tænker også lige netop, at jeg håber også, at det kan give altså mindre stigmatisering eller mindre sådan hierarki i, hvilken diagnose, altså at Asperger også ligger højere i hierarkiet end andre autisme-diagnoser for eksempel. At det undgår vi, og vi får en bredere nuancering af det, og det synes jeg jo lige netop taler meget godt ind i, at vi taler om forskellige profiler. Vi kan have en kravundgående profil, vi kan have en mere skjult profil osv. Så det her med, at det ikke udelukker, det er ikke det samme for mig som underkategorier. Altså det er lige netop bare, at når man udtrykket kan være forskelligt, det er et kæmpestort spektrum, ikke? Hvor at de her tærtestykker, men at man ligger forskellige steder i dem. Godt, så du oplevede, hvordan var rækkefølgen for dig i forhold til udbrændthed og diagnostisering og sådan, og kan vi bevæge os over mod jobcentret? Ja, det kan vi, fordi jobcentret har jo haft en stor rolle i forhold til både min diagnostisering og min udbrændthed. Jobcentret havnede jeg jo i, hvis vi skal gøre historien sådan lidt kort, fordi det er jo en meget lang historie. Jeg var jo i jobcentret i mange år. Men jobcentret kom jeg jo ind i, fordi jeg blev syg fysisk, efter jeg fødte barn nummer 2. Der gik min krop simpelthen i stykker. Jeg havde nogle smerter i forbindelse med graviditeten, som aldrig forsvandt bagefter, og nogle fysiske funktionsnedsættelser, som der ikke rigtig var nogen, der kunne fikse. Så sådan kort og godt, så blev jeg jo bare aldrig rask, og mistede selvfølgelig mit arbejde, og alle de her ting. Så da jeg så skulle
tilbage, eller da jeg troede, jeg skulle tilbage til mit arbejde, endte jeg jo med at komme ind i jobcenteret i stedet for. Og så måtte jeg jo se at finde ud af, så skulle jeg jo selvfølgelig igennem en masse forløb i forhold til det fysiske, og det vil jeg ikke kede jer med. Men det, der jo bare sker her, det er, at jeg jo både mister mit arbejde, jeg får på et tidspunkt i processen at vide, at Pernille, de her smerter skal du leve med resten af dit liv, vi kan ikke fikse det. Så jeg får også taget en vis grad af forudsigelighed fra mig, og får at vide, at jeg skal leve et uforudsigeligt liv resten af mine dage. Det er ret stort for alle mennesker, tænker jeg, men særligt for en som mig, som har så stort behov for forudsigelighed, var det her virkelig svært. Og der var jo en eller anden form for sorg i forbindelse med det her med, at jeg skulle sige farvel til det liv, jeg troede, jeg skulle have, og ja, mister mit arbejde, hvilket også var svært, så var der økonomiske udfordringer, og du ved, der var så mange belastningsfaktorer, at det simpelthen ender ud i en udbrændthed. Også fordi i jobcentret, der kan de ikke give mig det, jeg har brug for. Jeg har brug for at vide, hvornår jeg er færdig, hvad er det, jeg skal igennem, hvad er det, vi arbejder os hen imod. Der var ikke nogen, der kunne svare mig jo, af gode grunde, fordi når man er i jobcenter, er det jo en afklaringsproces, så det er jo noget, der tager lang tid, kan man sige, ikke? Og derfor så var det bare rigtig svært for mig at være i, at jeg ikke havde nogen holdepunkter, og jeg ikke vidste, hvad morgendagen bragte. Og så var jeg også meget uheldig med nogle af de mennesker, jeg mødte undervejs i mit forløb på jobcenteret, hvor jeg blandt andet på et tidspunkt blev udsat for, at der var en, der fortalte mig, at hun faktisk var ligeglad med, hvordan jeg havde det. Fordi at det var ikke vigtigt for hende. Det vigtige for hende, det var for mig i arbejde. Du ved, de var sådan, jeg har mange af den der slags lidt uheldige oplevelser med, hvor jeg bare har haft det virkelig svært. Ja. Ja, så du får kroniske smerter, eller får at vide det kroniske smerter, og efter fødslen af dit første barn? Nej, andet barn. Andet barn, okay. Og i den forbindelse er du i afklaringsforløb på jobcentret. Og jeg tænker, at som du siger, du har både haft nogle uheldige mennesker, du stødte ind i. Du har også fået nogle helt nye livsbetingelser i form af, at du har fået at vide, at de her smerter skal leve med resten af livet, og de er uforudsigelige, om de er. Så er der det at være i jobcenter, som er meget uforudsigeligt, fordi som du siger, det er en afklaringsproces, og hver enkelte skridt i den her proces altså afgør det næste. Så der er ikke noget, der er forudsigeligt i forhold til, hvad kommer der til at ske, osv. Og lige netop der tænker jeg jo, at vi har en ret vigtig faktor, som jeg i hvert fald hører fra rigtig mange af dem, jeg er i kontakt med via mit arbejde, at jobcentret er en kæmpe stressfaktor. Og det er også selvom man møder gode mennesker i jobcentret, så er det stadigvæk en kæmpe stressfaktor. Også selvom det måske nødvendigvis ikke er en fysisk udfordring, man står med, så er det stadigvæk også en stressfaktor osv. Der var så ekstra mange ting for dig. Og stressfaktoren er jo lige alt det uforudsigelige, men også, at det er mange forskellige mennesker. Jeg tænker, at der er ikke sådan en forudsigelighed i, hvem det er, man kommer i kontakt med, og hvad der skal ske, og så videre, sådan som jeg hører om det i hvert fald. Ja, altså det er jo den ene del af det. Den anden del er jo også, at der er rigtig, rigtig mange aftaler. Altså, og hvis man kommer ind i jobcenter, og man er belastet, og man så samtidig får at vide, du skal lige ned og tale med den der fysioterapeut, du skal også lige ned og have lavet en psykiatrisk vurdering, og så skal du også lige møde til samtaler inde ved jobcenteret, og du skal lige have en jobkonsulent tilknyttet også, så skal du lige have udarbejdet dit CV, og til næste gang vil vi gerne have, at du forbereder det. Du skal selv indkalde dig selv til møder online, nye systemer, man skal lære at kende, og der er rigtig mange eksekutive udfordringer også forbundet med det at være i jobcentret. Så det er jo både den manglende forudsigelighed, men det er også de eksekutive udfordringer, der kan være. Og så er det generelt bare stressfaktoren hele tiden, om ikke at vide, hvad der kommer til at ske næste gang. Plus man jo er meget afhængig af at møde nogle mennesker, som man kan sammen med. Altså, jeg plejer jo gerne at sige det der med, at vi er enormt følsomme for sindstemninger, ikke? Og affektsmitte og alt det her. Møder vi så nogle uempatiske mennesker, jamen det kan jo ødelægge alt i det her forløb for et autistisk menneske. Det er ikke nemt for nogen, men for autistiske mennesker, der kan det jo få en til at korte fuldstændig ned.
Jeg har jo nogle gange mistet evnen til at tale i forbindelse med nogle af mine samtaler inden for jobcentret, fordi jeg var så massivt presset og følte mig ikke mødt og hørt og alt det her. Og på et eller andet tidspunkt i den her proces, der bliver jeg jo diagnosticeret med autisme, simpelthen fordi jeg bliver så udbrændt. Og alle mine autistiske træk bliver intensiveret på rigtig mange punkter, og kommer ned til en psykiater, som ret hurtigt gennemskuer, at der er tale om autisme. Og jeg tror aldrig, jeg var kommet igennem det der forløb, havde det ikke været, fordi jeg havde fået min diagnose, og fordi jeg havde min psykiater til at bakke mig op, fordi han sådan hele tiden kunne fortælle dem om, jamen prøv at høre, Pernille, hun har altså brug for, at de laver nogle agendaer til hende, og hun har brug for, at de sender et resumé efter jeres aftale med bekræftelser på det, der skal laves, og du ved, sådan nogle ting der. I må ikke kalde hende ind en gang i ugen, det er alt for meget for hende, og du ved, sådan nogle ting der. Så der vil jeg da helt sikkert råde mange til, altså for det første at have en bisidder med, hver gang man er afsted, men også at have nogle fagpersoner, der kan bakke en op, og som kan støtte en i de behov, man har i forbindelse med processen, for de forsvinder jo ikke bare, fordi man er i et jobcenter. Og der synes jeg nogle gange, at jeg savner, at der er noget mere viden og noget mere forståelse fra jobcentrenes side i forhold til, men hvordan håndterer vi egentlig mødet med autistiske borgere? Ja. Det lyder vanvittigt stressende at være i de rammer. Jeg får sådan lyst til at, eller ikke lyst til, men det slår mig bare lige, at der jo faktisk er en meget stor sammenhæng med, hvordan at mange forældre beskriver det at være i systemet, hvis vi skal kalde det, som forældre til et autistisk barn. Altså, at det jo lige netop også er masser af praktiske aftaler. Der er skole-hjem-samtaler og fysioterapeuter og sagsbehandlere og PPR-psykologer og alle mulige, man skal forholde sig til, og måske er der både, altså, og så er der tabt arbejdsfortjeneste, og så der er på alle mulige parametre masser af praktiske aftaler og ting, og forskellige sagsbehandlere og afdelinger, forskellige fagpersoner omkring en, og så videre, ikke? Det havde jeg bare ikke lige tænkt på før, at der egentlig er sådan en fællesnævner i den her oplevelse af møde med systemet, og hvor vanvittigt stressende og drænende det er for rigtig mange, uanset om man så møder gode mennesker, eller mennesker, som lige netop smitter med nogle andre stemninger, og måske med manglende empati, eller forståelse, eller mistro, eller hvad det kan være. Så der og hele den her uforudsigelighed, ikke? Og det der med, at det er nogle andre mennesker, der har så stor magt og indflydelse på ens liv, eller sådan, altså det er sådan, at man egentlig står rimelig magtesløs i det, og er ret meget overladt til, om man møder de rigtige mennesker, der egentlig er i stand til at forstå og finde de rette løsninger på det. Så du blev faktisk, altså, du oplevede egentlig, lyder det som om, altså du oplevede udbrændtheden først, og så kom diagnosen, og det var faktisk også kvæg den, at du fik den rette hjælp i jobcentret. Heldigvis, altså igen, det er ikke altid lige med, når man får en udredning og en diagnose, at man får den rette hjælp, men i de tilfælde var det heldigvis noget af det, der førte til, at det var ikke det hele jo. Altså det gav måske lidt, kan man sige, ikke? Altså det har jo givet noget, at jeg har haft nogle fagpersoner inde i psykiatrien, der bakkede mig op. Så det har helt sikkert hjulpet mig i den forstand. Men der har også været mange andre ting. For eksempel, at jeg begyndte at tage en bisidder med, som kunne oversætte for mig og kunne hjælpe mig med at formulere mig. For eksempel også, at jeg fik så meget indsigt omkring mine egne behov og min egen situation, fordi jeg begyndte at lære så meget omkring autisme. Det har jo også hjulpet mig helt eminent meget, at jeg har haft ordene og kunne beskrive, hvordan jeg havde det. Fordi det er jo noget af det, jeg oplever rigtig mange autister kan have svært ved. Det er det der med at sætte ord på, hvordan har jeg det egentlig? Hvordan er det egentlig, jeg oplever, de her ting kommer til udtryk hos mig? Så på den måde, så de har selvfølgelig hjulpet, men jeg har også selv virkelig måttet knokle for, at det der forløb, det fik en ende. Og de fik det jo selvfølgelig heldigvis, altså, og jeg har jo også været igennem diverse praktikforløb og mange forskellige forløb i forbindelse med jobcentret, hvilket jo også kan være en stor stressfaktor, fordi
hvad betyder det, og hvad får det af konsekvenser, og hvor lang tid kan jeg holde til, og man er sådan virkelig nødt til hele tiden at mærke efter. En udfordring, der jo kan være virkelig stor for autistiske mennesker, det der med at mærke sig selv, ikke? Og særligt for sent diagnostiseret, som måske aldrig rigtig har lært det. Hvordan gør jeg det? Og så skal man også blive virkelig skarp på at sige fra. Jamen, det er måske heller ikke sikkert, at man nogensinde har lært at sætte grænser, vel? Hvordan skal man så kunne sige fra i sådan en situation? Så derfor så passede min skjulte, pleasende, maskerende profil jo absolut ikke ind i jobcentret. Fordi jeg tog jo bare masken på og sad og sagde ja, og gjorde som de bad om, og hoppede og dansede, og de synes jo ikke rigtigt, at der var meget ved mig, der fremstod autistisk. Så derfor har jeg afhængig af, at der var andre mennesker, der kunne finde ud af at sætte ord på, og at jeg selv lærte at gøre det. Og det har selvfølgelig også trukket processen i langdrag, selvfølgelig. Så der er mange udfordringer ved at være sendiagnostiseret og havne i jobcentret, helt sikkert. Ja. Men det kræver, at man er meget opmærksom på sin egen autistiske profil og sin egen behov, vil jeg sige, for at man kan få et godt forløb. Ja. Og jeg får lige lyst til at tilføje, at i Molis har vi lavet et lille hæfte, der hedder Det gode møde, som primært egentlig er rettet til fagpersoner, når man for eksempel sidder som sagsbehandler eller jobkonsulent i jobcentret eller i PPR eller andre steder. Den ligger inde på vores hjemmeside som en pdf'er, man kan downloade eller dele, printe og så videre, hvor vi har skrevet ned, hvad er det egentlig, der skal til for at vi skaber så gode rammer som muligt for de her møder med autistiske borgere, hvor det for eksempel, som du siger, Pernille, kan være svært at mærke sig selv, og de fleste autistiske mennesker, jeg snakker med, de mærker i hvert fald sig selv forsinket, altså der er noget latenstid på, så den kan være kort eller lang, men det med, hvordan skaber vi nogle rammer, så vi får de bedste forudsætninger for mødet og for at finde frem til altså en fælles løsning. Så altså tiden flyver, Pernille, og vi er nødt til at snart afslutte. Jeg kan se det. Og jeg er elendig til at styre tiden, men det er fordi, det er så spændende det her, Pernille, der er så mange ting. Men hvis jeg lige skal opsummere, du kommer med nogle rigtig gode råd i forhold til, hvis man er i jobcentret, og jeg tænker, man også godt kan bruge dem i det hele taget i systemet, om det så er i socialforvaltningen, eller hvor det er henne, eller på hospitalet, andre steder, hvor man er i kontakt med fagpersoner. Men du sagde at have en bisidder med, og en bisidder kan jo faktisk være hvem som helst, og det har man altid ret til at have med. Det kan være alt fra en ægtefælle og partner til familie, til en fagperson, til altså det kan sådan set være hvem som helst. Men det her med, at man som minimum i hvert fald har et ekstra sæt ører, så når mødet slutter, så har man nogen, der også har været vidne til det, og som kan hjælpe en med at huske. Det kan også godt være en bisidder, som man selvfølgelig aftaler med, kan bidrage med inputs til mødet, for eksempel med at få formuleret nogle af de ting, der kan være svært for en selv at få formuleret. Ja, for eksempel en partsrepræsentant, ikke? Hvis man har brug for nogen, der rent faktisk har lov til at sige lidt mere, så kan det jo for nogen også være en nødvendighed. Fordi bisidderne må jo ikke så meget, kan man sige. De agerer jo primært støtte. Så hvis man skal have en, der sådan aktivt deltager, skal man have en partsrepræsentant med. Ja. Yes. Du er virkelig inde i det her, Pernille, hvilket at jeg jo oplever, at rigtig mange både autister selv og også omsorgsrelationer, de bliver jo nærmest uddannet jurister undervejs i sådan en her proces. Ja. At man har fagpersoner, der for eksempel kan lave beskrivelser eller erklæringer, eller i hvert fald kan hjælpe en til selv at formulere nogle af de her ting. At man opsøger viden selv, altså man får en indsigt, så man får ord for de her ting, man oplever, altså ting, som er vigtigt for jobcentret eller andre at vide. Så noget med at opsøge viden. Og så er det jo sådan at opøve nogle kompetencer, det er jo så noget af det mere abstrakte og svære, ikke? Men noget med, hvordan mærker man sig selv, hvordan siger man fra i nogen, eller siger til og fra, altså udtrykker behov tydeligt sammen med andre. Ja. Er der også andre råd?
Ja, nemlig få alt på skrift. Altså bed om og forlang, ja, får jeg lyst til at sige, men bed om at få agendaer på forhånd, bed om at få booket tider frem ud i tiden. Hvis det er, du for eksempel ved, du skal igennem et eller andet forløb, der kræver 5 møder, få booket de 5 møder på forhånd, hvis det giver dig ro. Altså det bad jeg jo om, hvor jeg sagde, prøv at høre, hvis vi skal igennem det her, så vil jeg gerne have afklaret og have alle tiderne nu, for så ved jeg, hvornår jeg er færdig. Så jeg ikke skal gå og stresse over det. Så altså, det er tilladt at stille nogle krav i forhold til at få behovet for forudsigelighed opfyldt. Det må man gerne, og i rigtig mange henseender vil de det gerne. De tænker bare ikke over det, fordi det ikke er det, som det almindelige menneske måske lige har brug for. Så bed om agendaer, bed om at booke aftaler, bed om at få resuméer bagefter, referater og de her ting. Få det på skrift. Og hvis du har svært ved at booke tider, jamen så gør det, når du er derinde sammen med dem, så du ikke skal sidde og slås med de her online systemer, der nogle gange crasher, eller et eller andet, der driller. Bed om hjælp, og bed om alt det på skrift, som du har brug for. Ja, og jeg har erfaret nogle gange, så har man altså, at det for eksempel også kan være en rigtig god idé, at man har mailkontakt mere end telefonisk kontakt, og det er bare ikke altid, at der er en mailadresse på dem, man skal i kontakt med, men hvis man går ind på digital post eller e-boks, så vil der altid være mulighed for at skrive til den afdeling, om ikke andet, som vedkommende sidder i. Så det kan man gøre inden fra digital post. Og ja, det var virkelig, virkelig værdifulde råd at få, Pernille. Tusind tak for det. Så der er måske nogen, som sidder og lytter med, som tænker, at jeg har ikke nogen, der kan være bisidder eller partsrepræsentant for mig. Jeg har ikke en fagperson, altså enten måske, at der er lange ventelister, eller man har ikke råd til den hjælp, eller at man oplever, at selvom man beder om at få alt på skrift, så bliver der bare ikke lyttet til det, at der kan være en firkantet sagsbehandler, der ikke vil booke 5 aftaler ud i tiden, eller sådan noget. Og det får jeg bare lige lyst til også at anerkende, at der er jo rigtig meget her, som er ude af ens egne hænder, så der er nogle gode råd, som vi ved, at det er noget af det, der kan være hensigtsmæssigt og gavnligt. Og så er der jo også bare de tilfælde, hvor at det er de forkerte mennesker, man møder, eller man har ikke de ressourcer eller de muligheder nødvendigvis. Det havde jeg jo heller ikke, Ea. Og det er også derfor, at mange af de råd, jeg sidder og giver her, det er jo ting, jeg ville ønske, at jeg havde haft dengang. Fordi jeg kunne jo ikke sige fra. Jeg endte jo med at gå ned med flaget. Jeg ved ikke, hvor mange gange, fordi de fik presset mig alt for meget, fordi jeg ikke kunne sige fra. Så jeg skal heller ikke sidde her og lyde som en eller anden helgen, fordi at det lykkedes mig at komme helt skidt igennem. Det gjorde det altså ikke. Det har været med blod, sved og tårer, og dengang jeg ringede om at afbryde et af mine praktikforløb, der fik jeg jo bare at vide, at så må min autisme tage sig lidt sammen, ikke? Altså, hvor svært er det ikke så samtidig at skulle sidde der og sige fra. Så jeg forstår godt, hvis der er nogen af jer derude, der sidder i nogle virkelig svære situationer, og det er også derfor, jeg giver det råd om at bede om hjælp. Om det så er støtte hjemmefra, støtte udefra, støtte fra fagpersoner, hvor du end henter det. Du skal i hvert fald ikke stå med det alene, for det gjorde jeg i alt for lang tid, og det var virkelig ikke godt for mig. Nej. Ja, det kan godt føles lidt som, jeg er virkelig dårlig til ordsprog, men jeg tror, det hedder David mod Goliat, eller sådan, ikke? Altså det her med at være lille bitte menneske i det her kæmpe store system. Ja, så masser af gode tanker til jer, der desværre sidder i den situation lige nu og oplever det. Og der er noget på den anden side. Det har din personlige historie vist, Pernille. Du overlevede det, og nu er det efterhånden så meget på afstand, at du lige netop oplever stor trivsel og glæde i dit liv. Og jeg har også selv været i systemet kvæg min søn, og jeg er også ude på den anden side, og ønsker det ikke for nogen som helst, at de skal opleve det, men vil samtidig også gerne give lidt håb om, at det kan blive bedre og blive anderledes. Hvad tænker du er vigtigst
Pernille, at man sådan tager med sig fra vores snak i dag? Jeg synes, der er meget, der er vigtigt. Jeg tror, noget af det, jeg vil fremhæve allermest i dag, det er det her med at være tro mod sig selv og følge sig selv og mærke sig selv. Fordi jeg tror, både i forbindelse med jobcentret, både i forbindelse med udbrændthed, både i forbindelse med sendiagnostisering, der er der mange elementer af det her med, at man ikke er blevet mødt, eller er blevet forstået, er blevet set for den, man er. Så jeg tror, noget af det, jeg sådan ligesom tænker, det er, at man skal gå herfra i dag med en følelse af ikke at være alene på den front, men samtidig også vide, at der er et liv på den anden side af alle de her udfordringer, man måske står i, og at man selv kan være med til at påvirke i positiv retning ved at være tro mod sig selv. Det man kan overskue i de små skridt, man nu kan tage det, det er i hvert fald noget af det, jeg synes, at vi skal tage med os fra i dag. Ja, hvor fint. Og i forhold til det, du lige netop også siger med håbet om at komme ud på den anden side, så får jeg lyst til lige at tilføje til min egen historie, at der er jo lige netop i nogle perioder, hvor man er mere i kontakt med systemet end andre perioder. Det er jo ikke fordi, at det er sådan en konstant betingelse nødvendigvis i ens liv. Der er bare en kæmpe stor forskel for mig i, når jeg tænker tilbage, at de pauser, jeg havde i det dengang, eller der, hvor tingene måske altså fungerede lidt bedre, der var lidt større trivsel lignende, det var nærmest som om, det var de perioder, hvor jeg sådan holdt vejret, og bare vidste, at det kommer til at ændre sig igen, eller og der er jeg bare et andet sted nu, hvor at der er sådan en ro og en tryghed i, at vi har det faktisk godt nu, og det kommer ikke bare altså til at ændre sig igen lige om lidt. Så det her med at sige, at jeg også godt kender det med, at selvom man lige tænker, at alt går godt, hvorfor har det så ikke godt? Men det er fordi, man stadig holder vejret, og man er stadigvæk i alarmberedskab og klar til det næste, der nu end sker. Men det kan man altså også godt komme hen i en anden, mere tryg tilstand, hvor man sådan har tillid til, at der er en vis stabilitet og trivsel også i ens liv. Nå, det var en meget lang afstikker. Jeg tænker, når jeg sidder her lige som fagperson og som forældre, at det, som jeg synes, der er vigtigt at tage med, det er det her med at være nysgerrig og være undersøgende på den indre oplevelse. Det tænker jeg virkelig, at vi ikke kommer til at tolke for meget på adfærd, eller assume, formode noget ud fra nogle normer, enten kulturelle eller lignende. Men det med en sendiagnostisering for eksempel, det er faktisk en indre oplevelse, om det er det, der er tale om, i forhold til, der er bare så mange ting af det, vi har snakket om i dag, i forhold til behov og trivsel og funktionsniveau og så videre, ikke? At der skal vi være undersøgende over for den enkelte. Ja. Helt enig. Ej, det synes jeg simpelthen er et godt sted at slutte, ja. Ja, dejligt. Tusind tak for en rigtig spændende snak i dag. Selv tak, ja.